Godmorgen. Godmorgen. Selv tilbage. Og fuldstændig i stil med sidste gang, så kører vi stadig det britiske tema, fordi vi har noget mini i dag. Jeg har set og er i gang med at se Crown, som er verdenshistoriens dyreste serie, så det passer fuldstændig perfekt med temaet, at vi kører britisk. Når jeg tænker film, så tænker jeg umiddelbart Italian Job, når vi har den der. Det er sådan en helt anden historie. Ja, det her det er så Gen 3. Ja. Det er en 2018 Mini Cooper S, som jo så er jo lige præcis der, hvor de faceliftede modellen. Works udgaven. Den har en røvfuld UX-komponenter på den her bil. Og det kommer vi altså ind på lige mit øjeblik. Men altså allerførst på 2018-modellen, ikke? Der er en af de ting, som sådan gik mig på, kan man sige, det var jo, at kunderne de efterspurgte en større bil. Så Mini'en er blevet større. Det kan vi godt stikke, vi takker amerikanerne for. Det giver meget god mening. Takker amerikanerne for. Her har vi så JCW, John Cooper Works. Den har jo eksteriøren, JCW-pakken, den her Mini Cooper. Og den får det altså til at virkelig se rå ud. Forskellen på de normale Cooper og Cooper S-modellen, det er jo, at den har jo den her mesh foran, hvor den har de vandrette striber på den normale Cooper-modellen. Så har den også en aggressiv indsugning, ikke? Der skal bare luft ind. Lad os suge en fugl ind, eller to. Der er rigtig mange fede detaljer på fronten. Der sker noget her, ja. Men det ser rigtig fedt ud. Den har jo også den her underlæb her, som gør den ekstra aggressiv at se på. Desværre ikke lige funktionelt hudskub, men visuelt så ser det jo meget fornyet ud. Også med de her LED-lygter, den har fået foran. Kæmpe forskel i forhold til før. Så når man ser den komme kørende, ikke, så føler den jo meget tidsvarende, samtidig også aggressiv. Der er lidt gadedreng i den her bil. Det er jo en lille go-kart. Ja, det er det. Ja. Og ham her indehaveren af den her bil, han går også rigtig meget op i at sætte sit individuelle touch på. Så det kan man også se rundt omkring. Ja, altså der er jo det med Mini, at du kan jo spække herfra langt ind i næste århundrede. Der er så mange optioner, man kan vælge fra. Ikke? Jeg tror kun, det er Fiat 500, man også kunne få lov til at for eksempel at sætte dørnummer på siden af. Ikke? Altså, der er så mange fede detaljer på den her bil. Det her det er jo så chili-pakken, du har jo, når du får de her striber hen over taget. Og det er jo bare med til at give det der lidt gadedrengsluk, ikke? Og sige, okay, det er sjovt at køre bil. Der kommer et eller andet sjovt her. Ja, det gør der. Vi springer lige her om. Så kommer vi om agter. Ja, og det kan godt være, at briterne de ikke synes, måske ikke synes, det er så fedt en detalje, men for alle andre på kloden, ikke? Så de her lygter her med Union Jack i venstre og højre baglygt, det er så gennemført en detalje. Jeg kan huske, første gang jeg så sådan en her på motorvejen, jeg tænkte, det er sagt sus med. Jeg synes, det er cool. Og der er sådan en del, de har det også oppe på taget, hvor de har det, men ja, du kan også få fladet på taget. Det er også en option, du kan gøre. Bilen her, den har jo en opgraderet motor, fabrik i forbindelse med faceliftet. Men der, jeg rigtig synes er interessant, det er, at lige her, der er John Cooper Works, jeg synes op ved udstødning, og det er altså den her lyd her, ikke? Som gør, at man bare har lyst til at køre den her bil, og først stoppe nede i Italien. Fordi den skyder for et godt ord. Jeg tror, den kan bedst sammenlignes med og det er mest det der med, at den skyder med udstødning, ikke? Og jeg siger, det er jo sådan lidt måske skulle man blive voksen, men igen, hvorfor skulle man det? Hvorfor ikke? Det her, det er jo tysk nu. Det er jo BMW, de har ejet det siden 1996. Og det er essensen af Freude am Fahren. Så det kan jeg godt lide. Jamen efter de har overtaget BMW, det er jo også Mini'en før. Den var jo lidt tam, synes jeg, kan man godt sige. Altså det har jo altid været et ikon. Men der er jo kommet noget motor i, og køreglæden den er helt sikkert også blevet større efter BMW, de er kommet indover. Der er jo kommet noget kvalitet indover. Ja, og det er sjovt, du lige nævner motoren, fordi så springer vi over til den i stedet for. Vi går foran. Det der så er med den her model, det er jo, at selve platformen, ikke? Altså alting det er jo hybridt i dag og bliver brugt på tværs af mange ting. Den her platform, som Mini'en er bygget på i dag, den bliver jo også brugt i BMW's 1-serie, den bliver brugt i BMW's 2-serie, BMW X1, og jeg mener også 2-serie Active, udover selvfølgelig hele rækken af Mini-modeller. Så den er meget international. Motoren, som sagt, er udviklet af BMW. Den hedder B48-motoren og bliver produceret i Birmingham i UK. Den bliver også brugt i BMW's 3-serie, såvel som den nye Toyota Supra.
Der er jo en downsized version af Toyota Supraen. Og i nogle versioner, der er lige præcis den her B48 motor, den producerer 302 hestekræfter. Så det siger jo sig selv, der ligger jo et vist potentiale i den, som ikke... Den kan sgu da lidt af være, hvis den også ligger i Supraen. Det kan den, og det er jo alting, det er jo blevet internationalt i dag. Jeg var sikker på, at den kom ned fra BMW, men den er eller fra en af BMW-fabrikkerne i Tyskland. Men, nej, den kommer fra England. Den er engelsk produceret. Den er særdeles engelsk produceret, så det er tyske mærke, men engelsk produktion. Aha. Fordi det er en turbomotor, så har den jo stadigvæk nogen kritiserer den og siger, at den er ikke så inspirerende at køre helt op til Redline. Men det er jo så opvejet af, at fordi det er turbomotoren, så har den et punch, den har jo 300 Nm. Når den producerer mest, og mellem 2500 og 5500 omdrejninger, så er det her, den her motor, den trækker allerhårdest. Den får jo de der 192 hestekræfter ved, jeg mener det 4700 omdrejninger, så man ligger og arbejder godt med den i gearne. Det her, det er et fedt sted at være. Som sagt, den her, den har JCW-udstødning, som giver den her fede detalje. Og det er faktisk variabel lyd på udstødningen. Hvis det var mig, hvis det var min bil, jeg ville konstant køre med den der åben. Du har smidt den der væk simpelthen, efter du har aktiveret den. Jamen, den vil altid køre med den lyd til, fordi at selv i tomgang med den her knaptøjende, der lyder den her 4-cylindrede motor potent, og der er langt imellem, at jeg komplementerer en 4-cylindrede motor. Der er god lyd i den her. Og det der er sjovt, det er jo, at Mini har jo så udstyret ejeren med den her runde donut her, som den ryger lige ned i kopholderen. Og så bliver den pænt placeret der, hvilket jeg synes er praktisk, fordi sådan som... Det er de små detaljer, så sådan som jeg kører bil, rasler rundt, ikke? Sådan som jeg kører bil, så skal jeg ellers ned og lede under sædet efter den, når jeg lige parkerer bilen. Så det er altså en fed detalje, de har gjort. I forbindelse med faceliftet her i 2018... Prøv lige at se det her ret her, Alcantara. Ja, men det er sgu da en lækker lille bil, altså. Ja. Det, ja. Det er fedt, altså. Chiliparken, den giver jo også det her multifunktion på rattet. Den har også head-up displayet, hvilket er den her lille... Ja, den kører op og ned, når der er sådan en motor, den starter og slukker. Det er rigtig jægerpilot, det her. Så har BMW, de har også flyttet instrumenterne, altså omdrejningstæller og mest af kilometer i timen. De er røget bag rattet igen, hvor at på den originale Mini og første generation, så den moderne, der sad den jo her. Og at specielt amerikanerne irriterede det rigtig meget. Så den er jo rykket tilbage hertil. Det giver heller ikke nogen mening, når du er ude og køre, du skal sidde og kigge til højre for at se, hvor hurtigt du kører. Nej, det gør det ikke. Så er det jo også de her manuelle knapper. Hvis du husker fra morgenepisoden, så følte jeg mig som en Spitfire-pilot. Der er nogle, det her, det er fedt. Der kan godt drage nogle paralleller. Det her, det er fedt, altså at kunne tage fat i dem her, de her forskellige funktioner. Ikke? Det føles faktisk kvalitetsmæssigt noget bedre end den forrige generation. Der var i 2017, det er Gen 3. Og så er der også flere USB-indtag rundt omkring i bilen, end du kunne ønske dig til en helt somalisk familie. Det skal man jo have nu om stunder. Det er vigtigt. Multifunktion. Okay. Det er jo nu blevet intuitivt, så det er jo BMW-stil med de fire knapper rundt omkring. Den har en super lækker 6-trins gearkasse. Og den har jo et kort gearskift, og ratioen de ligger også rigtig godt, så de har ramt den helt perfekt på Minien. Og så har de faktisk noget, der generer mig. De har deres økomod, den hedder Green. Jeg ved ikke, hvorfor vi partout skal kalde det grønt. Du kan se, nu skifter den jo til grøn, den skifter til Green Mode. Forbrugsoptimeret køreglæde. Jeg ved ikke, på hvilken planet, at køreglæde har været forbundet med grøn energi. Det giver ingen mening for mig. Så har vi den normale køremåde, som er typisk mini-køreglæde. Det fortæller mig, at den typiske mini-ejer er glad. Til sidst, så har vi den mode, jeg vil køre rundt i, når jeg startede hver morgen. Altså nu har jeg selv kørt go-kart en hel del. Den siger maksimal go-kart fornemmelse. Ergo, det er... Hvorfor stod der ikke køreglæde der? Var det ikke der burde stå køreglæde i bund og grund? Jeg ved ikke, hvad det politiske udtryk for Freud om faren det er, ikke? Men altså... Maksimal go-kart køreglæde, ikke? Altså, det er jo helt sikkert, at der er nogle britter, der har været på skændes med nogle tyskere, fordi tysker har ikke en sans for humor. Den er i hvert fald meget tør. Den er anderledes. Jeg har brugt dig på. Den er meget anderledes, ikke? Så de har ikke fået lov til at køre, til at implementere det her tyskerne, sådan, uden at der har været nogle spændende diskussioner.
Nu når den har det her head-up display, så har den også lige sådan en party-modus heroppe, som det kan I desværre ikke lige se. Men når man kører bilen, og du så kører op igennem omdrejningstælleren, ikke, så kommer den jo så ligesom sådan en fighter jet og siger, mere advarsel, så skifter den til rødt. Og det gør det jo bare, at man føler sig endnu mere, wow, nu er der gang i festen her. Ellers så har den jo også de her lædersæder, som også er en option på bilen. Og de sidder rigtig godt fast. Det er også en del af JCW-pakken. Det er ejeren, der selv har fået lavet de her med space frame. Så han kommer et helt andet sted fra. Men ja. Men nej, men altså, jeg tænker på, at den her op, den har jo, hvad hedder det? Den holder godt fast om personen. Det gør den, ja. Og det er jo så skridtet videre, at ejeren den så har taget det, ikke? Altså, jeg var faktisk inde og slå det op på nettet, fordi jeg kunne ikke finde den optionsmodel, der var på sæderne herinde. Med sportsæderne? Jo, med sportsæder, men ikke med opholdsæder. Ikke lige med det her? Ja, okay. Det giver noget ekstra. Ja, det er lidt det personlige præg. Ja, og så ellers glastag, som også er en option. Godt med glas, det er altid godt. Det er altid godt. Vi kan aldrig få for meget glas. Hvis det er, man er træt af livet, så kan man også få den i 7-trins DSG i stedet for. Så bliver den 0,1 sekund hurtigere. Den er jo som sagt 6,8 sekunder fra 0 til 100 med manuel gearkasse, 6,7 med DSG-gearkassen, eller 6,9 sekunder, hvis det er en femdørs. Men hvem i alverden vil have en femdørs? Det forstår jeg ikke. Ikke på en mini. Ikke på en mini. Det giver ikke mening. Nej. Og så er der selvfølgelig også den sidste, det er også, vi kigger ud af forruden, Lars. Så er der jo de her fighter pilot ting igen. Og den karakteristiske forrude, som er så lodret, at den er perfekt, hvis du har et patologisk had for insekter. Den splatter insekter, den her forrude. Der burde være mulighed for at fange et eller andet derude. Den nakker insekter, ja. Den her. Skal vi prøve at starte den op? Ja. Jeg prøver lige at... Jeg træder lige skridt om bagved ham. Yes. Ja, der er noget godt med dybde i her fra starten af. Det er sgu en lille frækker. Hvad ligger du på her? Det var jo knap 2.000 omdrejninger eller sådan noget, var det ikke? Ja, 1.200 omdrejninger. Ja. Der er virkelig god dybde i. 1.200 omdrejninger, ja. Du får det, ikke? Prøv her. 0, slutter om. Quarter mile, 13,5 sekund. Efter amerikansk målestok fra 50 til 110 km i timen. Det er amerikansk målestok, jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke hvorfor de valgte de tal, men det gjorde de altså, ikke? I 4. gear, så er den, accelererer den på 8 sekunder fra 50 til 110 km i timen. Som er hurtigere end den amerikanske Chevrolet Camaro med 6,2 liters V8-motoren. Det er vildt. Jamen, det er en fræk lille spoiler. Nu når du klapper den lige der. Det er også CW. Den er sgu... Ja. Fin vogn. Altså igen, hvis det var mig, og jeg skulle have en mini. Jeg siger ikke, jeg skal, men hvis jeg skulle have den. Så er den her så tæt på, som den kan komme. Jeg mangler lige et eller andet på bremserne, og den store JCW motorpark, som giver den de der 228 hestekræfter. Men der er saksusen ikke langt, fordi jeg kan godt lide farven, jeg kan godt lide læderet, jeg kan godt lide lyden. Hold op for en lyd, ikke? Altså, det var bare 1200 omdrejninger, nu ikke min bil, ikke? Så den får jo ikke omdrejninger, men jeg kan ikke forestille mig andet, end ejeren, han synes, det her det er sjovt at køre. Det er en tredje, han har, så vidt jeg ved, af dem her, så... Jeg kan godt lide det. Jeg kan ikke bebrejde dem. Altså, det her det har charme med de der løfter. Det har det. Så kom vi rundt om minien. Det gjorde vi. Og der er en bil, der er plads til dig i. Det er ikke en Lotus Elise. Ved du hvad, jeg sidder faktisk overraskende godt inde i den her bil i forhold til jamen, en eller anden Ferrari eller sådan noget lignende, eller Dodge Viper. Der kan jeg slet ikke være i. Det er sådan noget helt andet. Man sidder rigtig godt. Der er rigtig god komfort i den her lille bil. Den er jo stadig mindre end en Volkswagen Golf, men derfor så sidder man godt i den. De har virkelig udnyttet pladsen. Ja, det synes jeg. Og den virker, selvom man sidder, der er højde i den. Der sidder man ikke. Man føler ikke, man er presset sammen eller lignende.
Det giver rigtig god mening. Ja. Jeg skal lige sige, at jeg købte engang en bil, fordi den havde røde sikkerhedsseler. Det var en option fra AMG, ikke? Det var udelukkende på grund af det, jeg købte den, ikke? Den her. Den har ikke røde seler. Den har en rød. Den har en rød streg her. Det er den røde tråd. Ja, det er den røde tråd. Og det er alt hvad det, jeg har at sige om det. Det var alt for i dag. Det var alt for i dag. Mini Cooper Works. Yeah.